10 fun facts om champagnehuset Bollinger. Bollinger er en anerkendt champagneproducent, som har lavet champagne siden 1829. Og udover det, så befinder de sig i Ailly i Champagne. Og selvom at de er en af de største champagneproducenter, så er de stadigvæk familieejet og har været det i over 2 århundreder. Bollinger er kendt for at stadigvæk have nogle traditionelle måder at lave champagne på. Blandt andet har de første fermentering i egefad. Udover det bevarer de altså også skæren i flaskerne længere tid end andre gør, før de sælger dem, hvilket også kan ses på deres smag og strukturen, som gør champagnerne meget unikke. Brandet blev kendt internationalt, da de begyndte at sponsorisere James Bond-filmene med deres champagne, og sidenhen har de faktisk også lavet samarbejder med James Bond, hvor der blev udgivet specielle 007 champagner. Og udover det har de også enkeltmark champagner, som hedder Vieille Vigne og Le Côte aux Enfants. Og de bliver kun produceret i de år, som tillader der. Det vil sige, at det er kun de bedste druer, der bliver brugt til at lave de champagner. Bollinger bruger 3 druer i deres champagneproduktion: Pinot Noir, Chardonnay og Pinot Meunier. Og de er især stærke til Pinot Noir, fordi Ailly, hvor det er, de ligger, det er et Pinot Noir område. Bollingers champagnekælder er blandt en af de dybeste. Derfor er det et perfekt måde, at de opbevarer deres champagne. Det tillader dem blandt andet også at kunne lave det, som de kalder RD, som betyder Resenement de Gorgé. Og det betyder simpelthen, at de lader champagnerne stå i deres kælder i længere tid på gæren, og så udgiver dem senere. Deres mest kendte champagne hedder Special Cuvée, kendt i hele verden for at have de her nødet, toasty, frugtede noter, og udover det er den delvis blevet lagret på magnumflaske, hvilket også øger kvaliteten af lagringen på champagnen, før den bliver udgivet. Bollingers dedikering til kvalitet har gjort, at de har en fanbase over hele verden. Blandt andet kendte mennesker, entusiaster og champagnenørder, ligesom mig. Gennem Bollingers historie er de kendt for at have været bæredygtige. Det er sådan, de sikrer champagne til de næste generationer. Det var alt for Bollinger den her omgang. Skriv i kommentaren, hvad jeg skal snakke om næste gang, og så vil jeg lave en video om det. Tak fordi I nørdede med.